Det gik ikke bakken Bæres vej i går, men alligevel er der tilfredshed med klubbens præstation i Euro Challenge-turneringen. Klubben kom længere end forventet, men et hårdt kampprogram har sat sine spor. Nu er I inde i en periode, hvor I spiller 9 kampe på 19 dage. Hvordan er det? Det er hårdt, helt klart det er hårdt. Der er mange kampe, og de dage, hvor vi så ikke spiller kamp, der har vi været ude at rejse, og så når vi skal til København, er der også lange busture og så videre. Så det er ikke særlig meget, vi får trænet, og det er ikke så meget, vi får restitueret. Men det er selvfølgelig det er fedt at spille så mange kampe. Sportsdirektør Michael Pilers mener, at der er et mønster i de største nederlag. Der var en masse rejser, det har været skidehårdt for at sige det lige ud. De 2 kampe, hvor vi ikke har været i nærheden af at vinde, det er de 2, som er kamp 2, hvor vi har rejst 2 uger i træk. Og det slider bare at rejse så meget. Det er rigtig hårdt, og det tror jeg var det, der ramte os her. Og så skal vi heller ikke glemme, det var bare en klasse modstander, vi mødte. Så nu gælder det om at folk får sovet, får trænet i eftermiddag, får noget at spise, får ladet op, får depoterne fyldt, så vi er klar til at tage afsted i morgen. I morgen skal bakken Bæres til Sydfyn for at møde pokalmestrene Svendborg Rapids. Nu tager vi jo pokalfinalen til dem, så jeg er ret sikker på, at vi kommer ud med en hel masse energi og er klar til at tage revanche.